Tim og Frank, I er jo ansvarlige for Elite Senior i Gentofte Badminton Klub, og Frank, du er cheftræner for hele Gentofte Badminton Klub. Næste sæson står for døren. Hvad skal der ske? Jamen, der skal jo ske sindssygt mange ting. Først og fremmest så har vi jo opgraderet på vores trænersituation. Det vil sige, at lige nu har vi på de fleste træninger i klubben to trænere. På vores seniortræninger tirsdag og torsdag bliver det mig og Jim. Og på stort set alle ungdomstræninger er vi også to trænere fremadrettet. Så det er den ene ting. Så udvider vi jo samarbejdet med Performance Center, med Kim og Frederik derindefra, og får endnu et hold koblet på. Og så er vi jo glade for, at Peter Gade og hans Ionix Akademi også fortsætter. Så der kommer til at ske sindssygt mange spændende ting hernede næste år. Og hvad siger du, Jim? Har du nogle ting, du kan tilføje? Ja, det er svært at følge op på den der, for det var rimelig rart at høre på. Ja. Men så er vi jo også i gang med en ny kultur hernede. Ikke at der har været noget galt med den gamle, men vi vil gerne optimere det også. Og det vil sige, at det her at være del af Gentofte Badminton Klub, det bliver anderledes i fremtiden. Der bliver også noget med, man giver igen. Og det er jo hele det her koncept, som vi gerne vil have ud. Og det vil også sige, at det vi primært går efter jo, det er jo, at unge danske badmintonspillere, de kan udleve deres drøm. Og det skulle de gerne kunne gøre hernede i Gentofte med det trænersetup, der er nu. Og hvis vi holder os til Elite Senior, hvordan er status, så hvem er det, vi konkurrerer, eller hvor konkurrerer vi henne, når den nye sæson starter op? Jamen, fra næste sæson bliver Gentofte Badminton Klub en del af ligaen, så det er jo de store spillere, vi skal slås lidt med. Det bliver selvfølgelig svært, men vi vil gøre, hvad vi kan. Vi har fået lidt tilgang til klubben, som også kan forstærke vores førstehold, så det er jo de store spillere, vi skal slås med, men vi håber og tror på, at det er muligt. Og når du taler om tilgang af spillere, så kan jeg forstå, Jim, at vi er næsten 40 spillere tilknyttet Elite Senior-træningen. Jamen det er vi, og det er jo et godt mix. Altså det er jo topspillere, kan man sige, tidligere topspillere også. Folk, som stadig synes, det er fedt at spille badminton, og det er unge talenter. Så det er et rigtig, rigtig godt mix, og det kan man også se allerede på træningen nu. Og det giver bare et godt miljø. Og det vil sige, at lige nu der er det muligt i Gentofte at spille på det niveau, man nu vil, samtidig med, at det bliver et stabilt godt træningsmiljø. Og det er vi faktisk ret stolte af, og ret stolte af dem, som har tilvalgt Gentofte, fordi det er tilvalgt, fordi vi har træningsmiljø, og ikke på pengepungen. Og apropos på pengepungen og træningsmiljø, Frank, du er jo cheftræner nu fra den 1. august for hele Gentofte Badminton Klub, hvilket i princippet betyder helt ned fra miniton og helt op til, jeg tror vi har et hold, der hedder 50 plus. Jeg tror ikke, vi har en 70 plus endnu. Det er snart mig. Men det skal nok komme. Ja. Og når vi taler om tilgangen, altså systemet hele vejen op igennem fra ungdom og op til elite senior, hvad har du af tanker omkring det? Jamen, vi vil jo gerne have lidt mere styr og struktur på vores ESU-afdeling. Og jeg kunne jo godt tænke mig, at det blev vores bedste træning, der blev flagskibet for resten af klubben. Og det vil sige, at det kræver selvfølgelig noget stram struktur og noget planlægning, men det går vi i gang med nu her og prøver at sætte en retning fra 1. august. Og så kommer det selvfølgelig til at tage noget tid at implementere, men jeg mener jo, at det er vores bedste træning, der skal gå forrest for hele klubben. Jamen, du er jo stor proponent for, at man helst skal have, at alle spillere, der er en del af førsteholdstruppen og andenholdstruppen for den sags skyld, de skal være en integreret del af træningen. Hvordan går det med det, og hvad ser vi frem imod i næste sæson? Jamen, det går jo rigtig godt. Vi har ikke nogen spillere i Gentofte nu, som ikke er en del af træningen. Det vil sige, at vi har ikke nogen, som kun spiller på hold. Altså, og det er vigtigt at sige, at ja, vi vil rigtig, rigtig gøre det godt i ligaen og i de divisioner, vi ligger i. Men det er meget, meget vigtigere, at de er en del af træningen. Altså, at de kommer til alle træninger og er en del af det, fordi ellers så er der ikke noget udvikling. Så ja, vi kæmper i holdkampe, og vi vil gerne ligge så højt som muligt, og det med klokkerne på brystet. Men det er mindst lige så vigtigt, at de kommer til træning, fordi det er der, vi udvikler. Og når vi taler om integrationen, eller hvad skal vi sige, udviklingen fra ungdomsspillere til unge seniorspillere, så har jeg bemærket, at Gentofte Badminton Klub i næste sæson har rigtig, rigtig mange U19-spillere. Er det ikke lidt usædvanligt, og stiller det egentlig ikke dig som cheftræner i en ret gunstig position for fremtiden? Jo, det er rigtigt. Vi har en stor gruppe omkring de 20 år, og det er jo super fedt. Det er jo unge mennesker, der vil frem i bussen, og som er med til at præge vores miljø. Og som Jim siger, så er det jo det, der er det vigtigste for os. Det er, at vi har nogle fede træninger og et fedt miljø, hvor folk kommer for at blive bedre til at spille badminton. Og der er den her gruppe jo mega vigtig, fordi vi tror på, at de kan bidrage til den proces, både nu, men også i fremtiden. Og når vi taler, Frank, lidt mere omkring den der overgang op til Elite Senior,
så findes der jo et samarbejde mellem Gentofte Badminton Klub og Peter Gade Academy, som nu hedder Yonex Peter Gade Academy, som du nævnte før. Hvad er det egentlig, de her lidt yngre spillere kan bruge det til, den kombination mellem GK og Yonex Peter Gade Academy? Jo, men altså, for mig er det jo en enestående chance at kunne samarbejde med Peter Gade og hans nye Yonex Akademi, fordi Peter er unik på hans felt. Han er sindssygt professionel og lærer de unge mennesker en professionel tilgang til tingene, og omvendt så tror vi også på, at det her klubben og det her med at kunne se det hele menneske vil hjælpe de unge mennesker fremadrettet i deres udvikling. Så ikke dermed sagt, at man ikke skal give den gas på klubtræningerne, men vi tror på, at sådan samspillet mellem klub og akademi virkelig kan rykke ved udviklingen for de unge spillere. Og Jim, du er jo også ambassadør for Gentofte, og det har du snart været i et år, samtidig med, at du er ESU-chef. Og du nævnte kultur tidligere. Og assistent. og assistenttræner også for alvorligt mange kasketter. Præcis. Ja. Når vi taler om kultur, hvad er det for en speciel kultur, man kan forvente at møde, hvis man kommer til Gentofte? Jo, det er jo en kultur, hvor kan man sige, man bliver integreret del af en klub, som også socialt er velfungerende. Og det vil sige, nu siger Frank jo det her med Bionics Gade Akademiet, og det er jo vigtigt, at de får jo den her læring der, om hvordan det er at være professionel, og han kan jo simpelthen øse ud af nogle erfaringer, ikke om mange andre kan. Jeg skal også huske, at han var kulturbærer på landsholdet i mange, mange år, og det er jo fantastisk, hvis han allerede tidligt kan lære det, men de har også brug for den anden del, og det er jo det, jeg mener, Gentofte har været helt unik og faktisk, ja, nu har jeg selv været 30 år, men også inden det, har været gode til at tage de her unge mennesker og give dem det her skridt videre. Og det er via social engagement og en klubstruktur, som er klub. Og det er vigtigt at sige klub med stort K, fordi det stiller dem godt, når de nu kommer videre og kommer på Brøndby-træning, som vi jo selvfølgelig håber alle sammen, at de kommer fuldt. Vi har selvfølgelig også håb om, at de kommer fuldt på Brøndby-træning og stadigvæk bliver en del af klubben. Men det er selvfølgelig en anden situation, og det har vi jo lige nu, der er. Det er jo Line Christoffersen, og det er vi super stolte af. Hun viser lidt vejen frem, at stadig vil være en del af en klub, samtidig med at er fast på Brøndby-træning. Og lige præcis, når vi taler om mesterskaber og landsholdsudtagelser, hvor integreret en del er det at sætte op omkring træningen, Frank? Jamen, det er jo klart, at vi håber jo på at kunne udvikle landsholdsspillere på sigt. Det er jo vores store ambition og vores store målsætning. Så det er jo det, vi skal jo et eller andet sted kunne bringe de unge spillere fra klub og akademi ind på forbundstræningen. Men vi ved også godt, at det der nåløje, det er utrolig, utrolig smalt, utrolig lille, så det er de færreste, der kommer igennem. Men vi vil forsøge at give så mange som muligt chancen for at komme den vej. Vi er i klubben rigtig, rigtig glade for det her nye setup. Der er sket meget i klubben, siden den blev stiftet den 10. februar 1931. Der var jeg også medlem. Der spillede du ikke, Tim, på det tidspunkt. Jeg føler mig sådan. Men hvis vi skal tale lidt om videreførelse af traditioner, hvis I lige tænker et øjeblik over, hvad det er for nogle traditioner, egentlig, der har fået klubben hertil. Hvad er de vigtigste traditioner, I gerne vil være bannerfører for fremadrettet? Loyalitet. Det er en rigtig vigtig ting, synes jeg. Loyalitet over for klubben og de mennesker, man træner med, altså at indgå i det. Så er det selvfølgelig det her med, hvis du kigger på de spillere, der har været igennem Gentofte i alle de år siden 19, var det 31, du sagde, så har vi ret mange fantastiske resultater at byde på. Og det er jo noget, klubben er stolt af. Og det vil sige, at det er jo en del at være Gentofte også. Det er jo også, at man skal ud og hjælpe dansk badminton, altså med sine resultater. Og så ja, vi går op i holdkampe, men det store mål, det er jo, at ja, nu har jeg jo så også en anden position, og jeg kan sidde og kommentere på nogle spillere til All England. Så den må aldrig gå væk. Altså, det er det helt store mål. Men den her loyalitet over for en klub, og være en del af en klub, den synes jeg for mig er meget, meget vigtig at have hjertet der. Fordi jeg har kunne se, at det for mange, der er mange topspillere, der har været her gennem tiderne, som har det stadigvæk, vi ser dem stadigvæk har noget, det har været godt for, fordi der er godt at have et andet sted at komme hen end en landsholdstræning, for det kan ikke altid være en klub. Det synes jeg er nogle af dydende. Men det er også vigtigt at få sagt, at Gentofte Badminton Klub har jo en stærk tradition og en stærk kultur, men vi er også nødt til at trække en streg i sandet nu her. Altså, vi er et sted, men ambitionen er at flytte os fremad de næste mange år.
Vi skal være endnu skarpere på vores setup, vi skal have et endnu federe miljø, end vi har nu, og vi skal have et bedre tilbud til de bedste unge spillere. Fordi det har vi ikke været helt skarpe nok på de seneste par sæsoner, men det håber vi på fremadrettet at blive endnu bedre til. Og så det sidste spørgsmål, og, det er, og tak for det, de her. Det er til dig, Frank. Altså tak til Frank. Ja, nej. Tak. Jeg smutter. Tak for at tale. Jeg skal både holde kamera og tale samtidig, det er faktisk ret svært. Frank, det bliver jo rent faktisk. Du er U17 landstræner, du kommer med en masse erfaring inden for trænergerningen, og også veluddannet rent teoretisk inden for trænergerningen, men det bliver rent faktisk din første sæson som seniortræner, og så har du ligesom sagt, hvorfor så ikke starte med at træne et ligahold? Det vidste jeg rent faktisk ikke. Det er også lige, da jeg sagde, ja, der var vi i første division, ikke? Ja, præcis, ja. Men har du de tanker omkring den opgave, der du står overfor nu her? Ja, helt vildt. Og jeg er super ydmyg over for opgaven. Jeg ved jo godt, det bliver mega svært, og som du siger, mit første seniortrænerjob, altså der er sindssygt mange ting, jeg skal lære. Derfor var en af de største grunde til at sige jeres, den præmis, at Jim sagde ja til at være med ombord på det her, fordi jeg har rigtig meget at lære af Jim. Han har stor erfaring på det her område, så derfor er det vigtigt for mig at have en, jeg kan spare med, og en, jeg kan lære en masse af. Men jeg tror også på, at jeg kan løfte opgaven, og jeg er sindssygt glad for og stolt af, at Gentofte har vist mig den tillid, de har ved at give mig en 3-årig kontrakt, så jeg tror på, at det nok skal kunne gå. Men det er klart, at man skal også have lidt tålmodighed med mig her i starten. Rigtig godt. tusind tak skal I have. Velbekomme.